De la insistencia del presidente de Estados Unidos, Donald Trump, de apropiarse de Groenlandia, el primer ministro de la isla, junto con la primera ministra de Dinamarca, a la que le pertenece el territorio, ofrecieron una conferencia en la que el primer ministro de Groenlandia dejó claro que su pueblo elegiría el gobierno danés antes del de Estados Unidos. Først og fremmest så vil jeg gerne gentage, Grønland er ikke til salg. I dag har vi drøftet vores samarbejde mellem Grønland og Danmark. Jeg skal understrege, at Grønland er en del af kongeriget. Vi er en retsstat baseret på demokratiske værdier, og vi har selvstyre under kongeriget Danmark. Grønland vil ikke ejes af USA. Grønland vil ikke styres af USA. Grønland vil ikke være en del af USA. Vi vælger det Grønland, vi kender i dag, og som er en del af kongeriget Danmark.